Vi vandt konkurrencen. Vi fik simpelthen 1,2 millioner til at lave en fed skole. Jeg vil sige, der blev drukket et par flasker champagne den dag. Det var en fed dag. Nu her 2,5 år efter, så står vi samlet her alle sammen i solskinsvejr. Det siger bare alt. Og vi er rigtig glade for den her udendørs gymnastiksal. Og vi er også rigtig glade for, at vi har faktisk fået skabt et aktivt landsbytog, som bygger bro mellem skole og lokalsamfund. Og det har været en rigtig stor del af visionen for det her projekt. Vi har set Jakob og håndværkerne gå de sidste par år og knokle for at realisere Mutopias ret vilde skitser. Og ikke mindst har de faktisk opnået for enderne til at nå sammen. Og det er faktisk rigtig, rigtig godt gjort. Godt gået til jer. Som Pauline siger, så er der rigtig mange at takke for, at det her det lykkes. Og da vi startede med at arrangere den her dag, så tænkte jeg, hvad skal vi gøre for at takke alle de mennesker? Jeg kan ikke have rødvin til alle de mennesker, så det har jeg ikke gjort. Vi har lavet en stort skilt, som hænger ude på gavlen her, hvor der står, hvem der har været med til at sponsorere projektet, hvem der har gjort en særlig indsats for, at projektet er lykkes. Men der er alligevel en, som jeg synes, den seneste tid har virkelig at knoklet for, at især at bygge to og blandt to, som jeg gerne vil takke særligt. Så Sune, jeg vil gerne lige have, at du kommer her. Jeg tror ikke, vi kunne have fundet nogen håndværkere, der kunne have gjort det. Kunne have lykkedes med at omsætte, som Pauline siger, Mutopias flotte skitser til det, som vi ser herude, som jo er både smukt og æstetisk, og også en fantastisk, særlig legeplads. Der er ikke nogen andre, Sune, der kunne have gjort det, og det må vi takke dig stort for, Sune. Tusind tak. Ja, men nu har Jakob jo takket rigtig mange, og det har Pauline også. Og Jakob sagde, at der var én, vi skulle takke. Og det synes jeg også, der er Jakob. Men nu kunne du ikke sige, at det var dig selv. Så jeg vil rigtig gerne takke dig på skolens vegne, og sikkert tror jeg på alle andres vegne, der står her. Fordi du har været, som det på moderne dansk hedder, helt outstanding.
Og derfor så kan man jo tænke over, hvad skaber et menneske, som er i stand til at skabe så fantastisk et projekt. Jeg har stået helt berørt ude på den legeplads i dag og set, jeg startede jo for ikke så lang tid siden og så tegningen og tænkte, mit. Men da det nok skulle blive sådan noget med al den energi, og da jeg stod derude i dag, så fik jeg nærmest tårer i øjnene og kuldegysninger over at se, at alt det, der var ønsket, det skete lige foran øjnene på mig med glade børn og voksne og folk, der var ved at falde ned, og Jakob, der sagde, det går nok. Så Jakob, jeg har købt en gave til dig, som du har i forvejen, og som du ikke kan bytte. Så kan du tænke lidt over det. Og gaven, den giver jeg til dig, eller giver vi til dig, fordi du er nok det mest ja-hattede menneske, jeg nogensinde har mødt. Når man arbejder sammen med Jakob, så er man glad hver dag. Fordi Jakob, han har altid smil på læben. Han har et meget roligt temperament. Og han kan se ting fra både hjertet og hjernen, og han er et ekstremt kreativt menneske. Og ikke mindst så er han totalt legesyg. Og det er det, vi er så glade for på den her skole. Så Jakob, jeg har noget hernede i posen, som du har i forvejen, og som du ikke kan bytte. Hvad kan det være? Det er en ja-hat. Nå, men vi skal videre i programmet. Vi har et stramt program, faktisk. Vi får besøg. Vi har besøg af borgmesteren, Sten Hasleris, fra Aarhus Kommune. Der kommer også en minister. Sundhedsminister Nick Hækkerup er på vej. Og om lidt så kommer en lille skuldbane, der spiller et par sange, så jeg skal få kroppen lidt i gang. Men først vil jeg gerne lige give ordet til Per Schulze fra Realdania, som jeg sidder i den gruppe, som har været med til at bedømme vores projekt og lade det vinde. Velkommen ind på scenen, Per. Kan du komme forbi? Tak for det. Ja, jeg er en af de hårde dommere. Et stort tillykke skal lide til alle her omkring Torup Landsby. På vegne af partnerskabet, Lokal Landingsfonden, Kræftens Bekæmpelse og Realdania vil jeg godt ønske jer stort tillykke med det her fantastiske projekt. Vi er rigtig glade for, at I bliver en del af den her eksempelfamilie, som nu blomstrer op rundt omkring på danske folkeskoler. Et initiativ sat i gang, fordi vi sammen med andre kunne se, at skolerne rundt omkring i den grad led under en meget stereotyp og entydig måde at arbejde med udrummet på i forbindelse med folkeskolen. Noget, som ikke stimulerede særlig meget til leg og bevægelse eller til at skabe relationer i, som er sådan en meget fundamental del af et godt liv. Så vi besluttede os for, partnerne, at vi ville sætte den her kampagne i gang på skolegården, hvor vi kunne prøve at være med til at skabe de her gode eksempler. Tusind gang tillykke. Og så vil jeg godt synes, så synes jeg, at vi skal råbe et hurra. Så et stort hurra til det her fantastiske projekt. Det må blive tre kort og så et rigtig langt. Projektet længe leve. Hurra! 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 Og så er det langt. Hurra! Super! Tillykke med det. Johan på trommer. Thank you.
hvordan tingene kan komme til at se ud, hvordan man gerne vil have det til at være. Og i virkeligheden tror jeg lidt, at det er det samme, I har gjort her. I har lukket øjnene, og så har I set for jer, at der kunne sagtens være noget, som var meget, meget mere spændende her, end en grå og kedelig parkeringsplads. Og så står vi så her i dag med den der rigtig, rigtig fine plads, der er blevet lavet herude, og som ikke kun er fin, fordi den er blevet sådan, som den er. Men fordi, at den også er historien om, hvad vi kan udrette i det store og i det små, hvis vi sætter os det for. Her kan være børn, som kan have det sjovt. Og her kan I, forældrene, give børnene noget med videre i livet. For her der er plads til at slå ud med armene, har plads til at løbe, har plads til at lege, har plads til at være børn, har plads til at være sammen, har plads til at være kreative. Se, nu er jeg jo sundhedsminister, og derfor er det også rigtig, rigtig dejligt, at der bliver skabt plads til at bevæge sig. Fordi når vi bevæger os, så bliver vores kroppe stærke, vi bliver mindre syge, vi lever længere, og ikke mindst, så bliver vi faktisk gladere af det. Og alligevel er der rigtig, rigtig mange af os, og det gælder navnlig de voksne, som bevæger sig for lidt. Det kan der være mange gode grunde til. Måske er det lettere at tage bilen, når man skal ud og handle. Eller også så er det bare blevet en vane, det der med, at det er rart at smide sig på sofaen og tænde for fjernsynet, når man nu endelig har fri fra arbejde, og det er fredag. Men omgivelserne har altså også betydning for, hvor meget vi får bevæget os. Er der cykelstier på vejene? Er det trygt og godt at være ude om aftenen? Er der noget, eller er der nogen, som man kan lege med? Og i dag, der har Tore fået en arena, sådan et rigtig godt sted, en mulighed, som kan kalde på leg, og som kan kalde på bevægelse, helt uden tvivl hos alle børnene, men forhåbentlig er der nogen af dem, som har været børn engang, som også gerne vil være med, og som også gerne vil være sammen med ungerne. I har fået et lokalt samlingspunkt, hvor I kan mødes, og hvor I kan have det sjovt. Og så nogle samlingspunkter er bare rigtig, rigtig vigtige for små byer. Fordi det styrker fællesskabet, og det er der behov for. Så rigtig stort tillykke fra min side til jer. Jeg håber, I får rigtig, rigtig stor glæde af det. Så tillykke. Som ministeren rigtig sagde, vi bevæger os nok for lidt, og derfor vil vi gerne understøtte alt, hvad vi kan gøre i vores byrum, for at vi ligesom føler det naturligt og får lyst til at bevæge os. Men den livsglæde, der er her, det sammenhold, det giver også både voksne, men ikke mindst børnene, nogle store sociale kompetencer, som de jo får stor gavn af i livet fremover. Det er det, der gør det sjovt og dejligt at være menneske, det er de kompetencer og de relationer, man har til andre mennesker. Så jeg vil sådan set ønske jer rigtig meget tillykke med den her skolegård og med torvet udenfor. Og ser frem til, at der bliver liv og glade dage, og der ikke er nogen, der kommer til skade. Og for ligesom at symbolisere det, der har jeg på kommunens vegne taget et par gaver med, som står herovre. Og jeg tænkte, om der var et par vokse børn, der lige kom op og pakket ud. Der er der ikke nogen, der melder sig frivilligt, så kommer op og pakker ud. Ja, det var også. Ja, det var også. Ja, det var også. Ja, det var også.
På den måde vil vi gerne sige rigtig mange gange tillykke, og det er dejligt at se børnenes glæde. Ha' en god dag. Tusind tak for gavestenen, og tak Halsnæs Kommune. Nu skal vi til den egentlige ceremonielle indvielse. Så alle sammen, I skal huske at holde fast i ballonerne, så de ikke flyver væk. Siger man det ikke, så det får vi godt. Og så lige om lidt, så tæller vi ned, og så slipper vi alle sammen ballonerne på en gang. Så skal I se her, og der står der nogle utrolig søde kamerafolk, fotografer og sådan noget. Dem skal vi lige kigge over på, så I kan se, se mig. Men det er herovre, så tager de nogle rigtig flotte billeder af jer ballonerne. Men lige om lidt, så tæller vi ned, så er vi klar. Nu tæller vi ned fra 10 og ned til 0, og så slipper vi alle sammen ballonerne på 0, ikke? Skal vi gøre det? Jeg laver en lille trommelvivel imens. Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Tipper her, dem der sidder i træet, de skal nok, når det bliver efterår, og bladene falder, så flyver de også ved, tror I? Men nu starter der en koncert med mig. Jeg hedder Kalle. Og det er en koncert, der kommer til at vare de næste 8 timer. Så vil I alle sammen råbe, hej Kalle! Hej! Og hej med jer. Hvad hedder I? Kan I alle sammen råbe, hvad I hedder, hvis jeg tæller til 4? 1, 2, 3, 4. Hej med jer! Det her det bliver vildere end Roskilde Festival, og der bliver quizzer, hvor man kan vinde t-shirts og CD'er. Vi skal stage-dive, og vi skal have ham der til at optage noget video, som bliver lagt ud på net. Det bliver sindssygt vildt, og den her koncert kommer som sagt til at vare 8 timer. Det er en planet, det her. Kan I se det? Faktisk lige slået på den her. Ha!
Og så vi fortsætter det bare de næste 8 timer. Fortsæt fra, at det bliver vildere og vildere. Nu skal vi simpelthen have noget musik. Er der nogen af jer, der ser Ramasjang? Er der nogen af jer, der ser det? Er der nogen af de voksne, der ser Ramasjang? Ja! Hvorfor ser I Ramasjang voksne? Er det, fordi I godt kan lide at se voksne skuespillere, der ligger og sover? Er det? Så falder blodtrykket. Ja, det er rigtigt. Så falder blodtrykket. Men jeg vil spille den her sang. Det er en af de sange, jeg har lavet til Ramasjang. Og nu skal vi faktisk alle sammen danse. Rigtig funky Torup-dans. Og jeg siger, hvordan I danser, og så gør I, som jeg siger. Vi starter med at tage hænderne over hovedet. Og så klap, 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 klap. Og kan I gøre det, mens I hopper? Så... Ja, det er super flot. Det er den, der hedder klap-hop. Så er der en, der hedder almindelig disco. Prøv at tjekke ned, hvis jeg sådan her ud. 3, 4. Ned, op, ned, op, ned, op. Og lige nu blev vi faktisk filmet på en mobiltelefon lige herovre. Hvad nu, du hedder? Albertes mobiltelefon, og den er faktisk hulet op, så vi bliver sendt direkte på YouTube lige nu! Via hendes telefon! Kan vi sige alle sammen, hej verden! For vi er helt vilde med det her nede i Rio de Janeiro i Brasilien. De vil gerne se, hvordan vi holder fest i Torup. Og det er altså sådan her, vi gør. Når vi skal tilbage til dansen. Det her, det er farlig disco. Prøv at gøre sådan her over. Farlig disco. Farlig disco. Nemlig, og så er der en, der hedder twist hele vejen ned. Twist op ned til sådan noget. Så kommer der en, der hedder rumpigumdans, hvor I bare shake your booty, så videre. Så kommer den allersværeste, den hedder gummi. Prøv at tjekke noget. 2, 3, 4. Super sejt, så skal I lige lave en kød. Det lyder sådan her, I skal synge med nu. Så I skal både danse og synge, okay? 1, 2, 3, 4. Her er Vordingborg. Det er her, at godsetårnene står. Alle børn ser bare så glade ud. De er så glade, jeg får godsehul. Ja, der er Vordingborg. Hej med dig. Det er her, at godsetårnene står. Super, nu er vi klar. Kør videokameraet over, Albert. Hej Rio. Hej New York. Og det er vildt det her. Så husk at danse, husk at synge med. Og når jeg synger, alle børn ser bare så glade ud. Kan I se ikke alle sammen sådan rigtig falsk glade ud sådan her? Fordi I har gerne lyst til at være her i dag, når den her solen skinner på den her. Jo, I har. Her kommer sangen. Syng med! Her er Vordingborg. Ja, klap og hop! Det er her, at godsetårnene står. Alle børn ser bare så glade ud. Kan I se glade ud? Det er her, farlig disco. Alle børn ser bare så glade ud. Alle, de er så glade, jeg får gåsehud. Og så er det rumpigumdans, rumpigum. Lad mig se numsen. Ej, hvor er det flot. Og så er det gummi, gummi, gummi. Kan I huske gummi? Og kan du godt lide frost? Det kan jeg også. Og så er det hænderne over hovedet. Så råber vi 3, 4, kom op på scenen. Hvad nu, du hedder? Mika!
Det er jo Vega, mine damer og herrer. Kan vi alle sammen? Hej, Vega! Så har vi det bedre, ikke rigtigt? Og se, det hele blev filmet dernede i Vega, så nu kommer vi sgu alligevel med i fjernsynet. Undskyld, så kommer vi sørger med i fjernsynet. Det må være gå galt. Vega, hvad er svaret på? Hvor gammel er du? Jeg er 9. 9 år gammel, så går man i anden klasse, gør man ikke? Nej. Ja, det var tæt på. Går du på den her skole her? Ja. Her? Er det ikke fantastisk med det her nye torv? Det er jo faktisk et torv, er det ikke rigtigt? Men Vega, hvad er svaret på spørgsmålet? Hvad er for en sang spillet her? Lille Peter Edderkop. Det er desværre forkert, men jeg vil gerne hjælpe dig. Jeg kan sige, at det er jo, du kommer op på scenen, og lad os nu bare udløbe det, for det kan være svært at få andre op på scenen. Sangens navn starter med M, vil jeg gerne hjælpe dig med, og den slutter på Arie Høn Eviglad. Det er fuldstændig korrekt, Vega, du har vundet! Jeg synger lige en vindersang til dig. Kom lige herop igen. Oh Vega, du er en vinder. Se på Vega, hun er the real, real deal. Så må jeg gerne gå ned igen. Nu skal vi tage mit sang. Oh Vega, du er en vinder, en vinder, en vinder. Stop. Banke på. Robot Gangnam Style. Robert Gangnam Style. Han tænder igen. Og hvor bor du henover til? Jeg bor i Hundested. I Hundested. Er der en kirke i Hundested, hvor der er en kirke kl. Så lige om lidt, ikke? Otto, jeg starter lige med dig. Lige om lidt, så tæller jeg til 4, og så skal du lave lyden af kirkeklokker ind i den her magiske mikrofon. Kan du gøre det, tror du? Og det er vigtigt. Det er vigtigt, at du gør det lige efter, jeg siger 4, ikke? 1, 2, 3, 4. Lyd af kirkeklokker sådan der. Jeg skal lige høre, lyd af kirkeklokker sådan der i Hundested. Ej, det gør de altså ikke, gør de. Det bliver sådan noget ding-dong, ding-dong. Ja, lad os lige prøve igen. 1, 2, 3, 4. Sådan der. Jeg skal lige kunne høre dig her. Ja, det er fordi, det er så lavt der. Sådan der. Vi prøver lige igen, fordi jeg skal lige kunne høre dig i den her dejlige, magiske mikrofon. Ding. 2, 3, 4. Ding, dong. Ding, dong. Ding, dong. Ding, dong. Ding, dong. Ja, nu bliver de meget hissige, de kirkeklokker, men meget hiphop-agtige. Er det ikke rigtigt? Kan du godt lide hiphop? Ja. Ja, det tænker jeg nemlig op. Nu skal du høre, sådan nu kommer ind i maskinen, prøv her. Ding, dong. Ding, dong. Det er dig. Ding, dong. Så kan jeg gøre sådan, prøv her. Ding, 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 dong. Ding, dong. Den der dong, den er meget, meget høj, men det er fedt. Og så kan jeg faktisk få Otto til at lyde som sådan nogle heavy metal kirkeklokker, prøv her. Det er stadig dig, Otto. Jeg har bare pitchet dig en oktav ned. Jeg kan også få dig til at lyde som nogle musikkirker på her. Det er også givet Otto en kæmpe hånd. I Torup er der kønne piger, der skriger. Så skriger I, okay? Ja! Der var også nogen herovre, der skriger, ikke? I Torup er der kønne piger, der skriger. Og klokketår, der spiller søde melodier. Ding, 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 dong, ding. Ding, dong, ding, dong, ding, dong, ding, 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 dong. Byens børn er fulde af kreativitet og arme. Måske er det sådan, man lærer byens alfabet. Everybody, come on. For Borg har fantastisk energi. Fyn er fin, og det er ren fantasi. For Borg har fantastisk energi. Fyn er fin, det er ren fantasi. For Borg har fantastisk energi. Fyn er fin, det er ren fantasi. For Borg har fantastisk energi. Fyn er fin. For Borg har fantastisk energi. Har I set noget lignende? En mand, der også kan være publikum, det kan Rasmus Zebra, ikke? Kender I Rasmus Zebra? Ja! Det kan han, ikke? Og jeg har lige snakket med Niels derovre, som står og filmer det hele. Er det ikke Niels, du hedder? Ja. Han har faktisk filmet Rasmus Zebra også, og han har aldrig gjort det. Altså, ja, ja!
mindst lige så god som Rasmus Zebra. Det er godt, at jeg prøver igen.